Jeg lægger alle mine film ude på YouTube lige med det samme. Når I får tid til det, så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Hvis I har nogle spørgsmål omkring OCD eller noget andet, så smid dem ned i kommentarfeltet, og så skal jeg nok svare på alt, hvad jeg kan. Det ved jeg da ikke, om vi skal. Fodbold, det skal. Det kommer jo bare til skade. Skurer I til fodbold?